Og da ikke helt, det passer det med skjorten der, fordi jeg har også nogle gange kjole på. Og det er jo så, fordi jeg er præst. Ja. Det er fedt at have en lille pige på tre år, som når man er sammen med andre forældre nede i børnehaven, kan kigge på dem og sige, jeg har kjole på, ligesom far. Og så skynder han mig at sige, at det er, fordi jeg er præst, fordi det bliver sådan lidt, øh, det, det, bliver altid sådan lidt akavet. Jeg ved ikke, om øh, der er nogen, der har bedt om godt vejr på Jallerup. Så jeg gjorde det dårligt stykke arbejde, vil jeg bare sige. For det har godt nok været dårligt hver i dag. Øh, og måske er der også blevet skruet lige lovligt op for varmen nogle af de andre dage. Så vi kører sådan lidt imellem mellem det helt gode og, og sådan det helt dårlige. Øh, hvor mange har bedt for godt vejr, inden vi tog op med en hånd. Godt, I har noget at lære i aften. <laughs> Men er det ikke sådan lidt at nogle gange, det livet svinger imellem? Det der helt vildt gode, man tænker, wow, okay, det er næsten for meget af det. Og så det der sådan helt vilde ringe, som man tænker, hvorfor er det, at der er ikke er nogen, der har medieret et eller andet, så det bliver lidt mere lidt lige de midt imellem. Det skal handle om bøn i dag, i aften. Det skal handle om bøn. Og i formiddags, der hørte vi om det her med, at Gud, han er nær. At Gud, han er nær. Og at det ikke altid er noget, som, som vi, som vi oplever. Der kommer mange sider af vores øh, fortælling og vores liv, hvor Gud, han siger som om, at han er fraværende. At han er væk. Og så alligevel så kunne vi møde sådan en mand som Josef, eller som Moses, eller som David, og se, at Gud faktisk var nær. Også selv de sider, hvor det så ud som om, han var væk. For det med Guds nærvær, det er, at Gud han er nær, det er ikke først og fremmest en følelse, en oplevelse. Det er et løfte. Det er et løfte. At Gud han er nær. Og synes man, at Josef og Moses og David og de andre kunne få lov til at opleve, at Gud han virkelig var nær, så det er helt vildt, den, den nærhed, vi kan få lov til at opleve, fordi at Jesus han er flyttet herind. Han er helt nær. Og i aften så skal vi være sammen om, hvordan er det, vi connecter med det der nærvær? Hvordan er det, vi connecter med Jesus? Kommer i kontakt med det, at Gud han er nær. Og derfor så skal det handle om bøn i aften. Det skal handle om bønd. Og jeg ved ikke, hvordan I har det, når det er sådan, at, at, vi sætter sådan et tema på som bønder og tænker, at nu skal det handle om bønd. Så tror jeg bare, at det er så dybt forskelligt fra den enkelte herinde, hvordan vi har det med det. Og måske har det også været, er det også forskelligt for dig i år, end det ville have været sidste år. Og måske endda næste år i forhold til i år. Fordi vi, vi oplever det så forskelligt med bønd. For nogle så er det der bøn, det er sådan en... Det er sådan den der med, det der med den dårlige samvittighed dårlig samvittighed over, at jeg ikke beder nok. Jeg ikke prioriterer det nok. Eller måske dårlig samvittighed over, at jeg beder dårligt. Jeg kun beder for mig selv. Eller hvad vi nu ellers kan synes, der gør, at vi beder dårligt. For andre så er det, det der med bønd, det er fyldt med frustration. Fyldt med masse frustration over, at jeg har bedt om en masse ting, og så gjorde Gud ingenting. Vi går i hede. Josef og Moses og David op igen. Frustration. For andre så oplever du bøn som noget livgivende. Som noget, der virkelig bare fylder dit liv med gode ting. Med åndens frugter. Fylder dit liv med kærlighed. Fylder dit liv med glæde, fred, tålmodighed. Godhed. Fylder dit liv med gode ting. For andre igen, så synes vi, at bøn kan være noget vildt svært noget. Måske en gang fordi, at vi, måske for nogen, fordi de aldrig rigtig helt har fundet ud af, hvordan er det egentlig, man gør. Andre igen fordi, at de er en periode, hvor vi ikke, vi ikke rigtig kan finde ordene for det. Men hvordan, jeg, kan ikke, jeg bede. For andre igen, så er en bøn noget af det mest naturlige i hele verden. Noget, vi ikke kan lade være med. En refleks. Jeg tror, hvis vi tog alle vores sådan oplevelser herinde, og fandt en gryde frem herop, og, og hælde dem ned i. Så vil det simpelthen være en kæmpe stor pærevælling af ekstremt fantastiske oplevelser med, hvor Gud han bare greb ind og gjorde noget. Bandt noget sammen igen. Helbredte noget. Helede noget. Gav liv. Gav kærlighed. Gav fred. Og så samtidig en masse oplevelser af, hvor Gud han bare synes væk, når vi nu endelig tog telefonen og ringede op til ham. Og han ikke sagde noget. Det er så forskelligt, når det kommer til det med bønd, hvordan vi oplever det. Både fordi vi er forskellige som mennesker. Gud er den samme. Eller fordi vi er forskellige steder i livet. Men Gud er den samme. Men der er noget, som vi er fælles om, når det kommer til den bøn. Der er noget, som vi alle sammen har til fælles, når det kommer til dem på Og det kunne vi have brugt en hel aften på. Vi skal bare have to ting i aften, som jeg har lyst til at pege på. Som vi har til fælles, når det handler om bønden. For det første, så har vi alle sammen sprog til at bede. Vi har alle sammen sprog for at bede til Gud. Der skal ikke formuleres et eller andet helt perfekt og fantastisk, for det er, at bønden han virker, Gud han sidder deroppe med sin notesbog og tænker, han har lovet at lægge 15 vi godkender den. Den er taget ind. Nej, vi har alle sammen sprog for det. Selv mine børn, da de ikke kunne tale, kunne være med til at bede til Gud. Fordi Gud han er ikke optaget af, hvor perfekt sproget er. Han er ikke optaget af, hvor, god, hvor godt dansk vi taler. Han er ikke optaget af, hvor mentalt parate vi er til at få formuleret en god sætning. Han tager også imod det der, bla bla bla, vi får sagt. For han er en god far. Jeg har lyst til at fortælle en historie. I holder lige ved derude i, i vognen. <laughs> Fordi øh, jeg kan huske, at. Øh, nu har jeg jo sagt en historie om, om Erik, og jeg har fortalt en historie om Laura. Og jeg sagde, at øh, skal jeg skal fortælle en historie til dig, jeg i aften. Og så sagde han, nej, det skal du ikke. Og så sagde jeg, at okay, jeg har heller ikke nogen, siger han. Så, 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 så kunne jeg se på ham, jo alligevel. Det var i hvert fald sådan, det tolkede det. <laughs> så nu får I lige en alligevel. Fordi at, uh, dengang, at, at, uh, at, hvad hedder det... Uh, at vi skulle til, og, og, uh, han skulle til, at have en, lillebror. Jeg tror måske en dag, han havde fået en lillebror. Han var tre år eller sådan et eller andet deromkring. Så Erik, han har nok været et halvt år eller sådan noget. Så sad vi ude og spiste morgenmad, mig og Jakob, og øh, jeg var sådan, øh, vi kørte det der med storebror og lillebror og sådan nogle ting der, og, øh, og, det, og, han havde sådan fattet, at han selv var storebror, og der var en lillebror. Og, øh, og, så, og så, sagde jeg til ham sådan helt umotiveret, en fuldstændig tavlig sådan torsdag morgen, mens vi sad der og spiste morgenmad, så siger jeg til ham, jeg har faktisk også en, bror, øh, jeg har faktisk også en bror, siger jeg siger så til ham. Jeg har faktisk mange. Øh, Simon er min bror. Altså, øh, morbror Simon, det, eller farbror Simon, det, det er, min, det er min bror, siger jeg til ham. Han er, jeg kan også se, han er sådan lidt skeptisk. Arh, nej. Så jeg har faktisk også en søster. Det, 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 det er fast øh, og nana. og, jeg har faktisk også en mor. Det er, det er bedstemor. Man kan bare se på ham. Han var sådan... Det vidste han ikke helt, hvad han skulle gøre med. Så han kiggede op på mig og sagde, Far, jeg spiser havregrød. For <laughs> han kunne, ikke helt, han kunne ikke overskue det der. Hvad er det lige, hvad det lige er for noget, det der? Men ved du, det bedste ved Gud, det er, at han er en god far for os. Og det er det, vi skal dykke ned i aften. Og han er sådan en, der vil lytte på os, og selvom vi ikke har andet til ham at sige, end det, vi har gang i. Jeg spiser havgrød. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det der, du har gang i, og prøve at fortælle mig. Jeg spiser havgrød. Vi er til fælles, at vi alle sammen har sprog for det. Og så er vi det til fælles, at vi har en far, der vil lytte på os. Uanset hvor åndssvagt det, vi kommer med, det er. Hvor småt det er, hvor stort det er, hvor meget på tværs det er af alt det, han tænker, så vil faktisk gerne tale med os. Det vi har til fælles, alle sammen, er, at vi har sprog for det, at vi har en far, som gerne vil lytte til os. Men hvorfor skal vi bede? Hvorfor skal vi bede? Og hvor tæt på er Gud egentlig i bønden? Hvorfor skal vi bede til ham? Det er fint nok, at vi har sprog for det, og det er også fint nok, at han gerne vil lytte til os. Men hvorfor skal vi bede til ham? Hvorfor skal vi bede til ham? Det kunne vi svare på på mange forskellige måder, men jeg har lyst til, at vi, og vi kunne dykke ned rigtig mange forskellige steder, men jeg har lyst til, at vi skal gå til Jesus i aften. Det er et godt sted at gå hen, hvis man ikke ved, hvor man skal starte Jeg har lyst til at gå til Jesus, fordi Jesus, han beder helt vildt meget og ofte og på mange forskellige måder, når vi læser i, vores, eller i de her beretninger, vi har om ham. I Matteus evangeliet, Markus evangeliet, som er den første, Lukas evangeliet, Johannes evangeliet. Så beder Jesus hele tiden. Og jeg tror, de der disciple, der går rundt med ham, har tænkt, nu gør han det igen. Vi, vi, lytter efter. Vi må hellere lytte efter. Jeg har lyst til at også bare ind for en parentes her, fordi på det overveje det her. Jesus han beder hele tiden. Hvorfor gør han det? Hvorfor skal Jesus bede hele tiden? Han er jo Gud selv. Hvad laver du? Hvem beder du til? Og han beder til sin far. Og prøv lige at overveje det her. Jesus, der er 100% menneske og 100% Gud, beder hele tiden. Fordi at han ved, at han har brug for at bede, for at være her og være i det, han står i. Altså Jesus, som er 100% Gud og menneske, ved, at han har brug for at bede og tale med sin far, for at kan være her. Og så kan man godt spørge sig selv, hvad har vi, som så ikke er 100% Gud, brug for måske? Hvad er os, som bare er 100% mennesker? Kunne vi måske også have brug for at bede og snakke med vores far, for at kunne være i alt det, vi står i? Måske. Men de der disciple, de har sådan, de, jeg tror, de har, jeg tror de, har, de har jo bedt sammen med Jesus. Og jeg tror ikke bare, at de sådan har været i det, la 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 og amen og videre. Jeg tror faktisk, de har, jeg tror faktisk, de har, har tænkt, hvad, hvad, er det, der foregår? Hvordan er det, han beder? Hvad, det, det er anderledes end det, vi gør. Og jeg tror faktisk, at de på et tidspunkt har tænkt, beder vi egentlig forkert? Gør vi det på en forkert måde, eller hvad eller, eller hvad er det egentlig, der foregår? Den måde, du beder på Jesus, det er helt anderledes end vores. Og på et eller andet tidspunkt, hvor de har bedt sammen, så har det der spørgsmål bygget sig så meget op, at de har simpelthen øh, tænkt, vi, vi, må, vi må spørge ham på en eller anden måde. Og så har de taget en eller anden, der havde Peter, og sparket ham i ryggen. Jeg ved ikke, om det været Peter, men det er i hvert fald der er taget en eller anden og sagt, du må spørge ham, <lød>, det er dig, der gør det nu. Øh, fordi at, øh, og så har de, øh, de simpelthen gået hen til Jesus, efter at de bedt sammen, og så har de sagt sådan her, vi har det fra Lukas evangeliet, kapitel 11. Og det skete, da han var et sted og bad. De har hørt på det. At en af disciplene sagde til ham, da han holdt op med at bede. Herre, lær os at bede. Jesus, du gør det på en helt anden måde. Du gør det, hvad, hvad, er det? Du må, du må lære os, hvordan vi beder. Vi skal gøre det på en anden måde. Har vi gjort det forkert? Det er så interessant, det Jesus han siger. Det er helt vildt interessant, det Jesus han siger. Jeg må gerne sætte den på derude. Han siger med sådan her. Han sagde til dem, når I beder, så skal I sige far. Når I beder, så skal I sige far. I skal ikke sige her, Je, eller Jesus, eller ånd, eller kraften i det høje, eller alle mulige andre ting. Det må vi gerne bede til. Det er ikke det, jeg er ude for. <laughs> man kan sige sådan, når vi beder. Det er jo ikke så meget, at bønden var annulleret, bare fordi man sagde noget andet. Men han vil vise dem hen til noget her. Han vil vise dem noget. Noget, som alt bønd på en eller anden måde får lov til at stå under. Ikke fordi vi skal sige far for, at bønd dur. Men fordi at han gerne vil vise dem noget, som bønden er. Og noget, som de skal have lov til at gribe, for at forstå, hvad bønd er. Og det er, at de skal have lov til at gribe, familierelationen, når de bærer. og når vi beder. For lov til at gribe det, at vi er i familie. At det er vores far, vi beder til. At det er vores far, vi beder til. Det er ikke en kraft i det høje, vi beder til. Og det er heller ikke kun en konge eller en herre, vi beder til. En, som er større end os, eller har større hænder end os. Når vi beder til vores far. Vi beder til vores far. Det, han er ude på at vise os her, er, at bøn, det er en, altså en inderlig relation. Det er en tæt relation, hvor der er lydhørhed, hvor der er åben hjerte. Sig far. Peter, en af dem, der har stået her og lyttet til det, Jesus han har sagt, og gået med ham, lyttet på hans bønder, Måske endda også grebet det her, inden den her inderlige familierelation. Måske var det der, han har stillet spørgsmålet. Han siger sådan her senere, da han skriver et brev. Kast al jeres bekymring på ham. Kast det hele på ham. For han har omsorg for jer. Det er en inderlig relation med vores far. Familierelation. Det skal vi lov til at gribe, når det handler om bønd det er familierelationen. Dem med jer, der har børn, hvordan opfører jeg, skulle jeg sige, hvordan behandler I jeres børn? Hvis nu jeres øh, lille pige eller lille dreng, da de var tre, eller hvis de stadigvæk er <laughs> lidt mindre, øh, bliver tre, kom ind til jer midt om natten og sagde, far eller mor, jeg er tørstig, vil du ikke give mig et glas vand? Hvordan vil du reagere, hvis dit barn kommer ind og vækker dig midt om natten og sagde, jeg har brug for et glas vand? Jeg vil gerne ved med en ting, uanset hvordan du vi reagerer. Jeg vil gerne ved med, at du vil reagere fuldstændig modsat, hvis det var din ægte der sagde, vækkede dig midt om natten og sagde, jeg, skat, jeg har brug for et glas vand. Eller hvis en i din campingvogn kom ind klokken 3 om natten, ej, ved jeg ved ikke, når I går og tænker derovre, <laughs> klokken fem om natten, jeg har brug for et glas vand, jeg går ud og hente det selv. Det at være barn giver os adgang til vores far på en helt, helt særlig måde. Den inderlige familierelation er der noget helt, helt særligt ved. Der er noget helt, helt særligt ved den. Eller forestil dig verdens mægtigste mand. Hvem har adgang til ham uden at lave aftaler først? Verdens mægtigste mand, og vi kunne tænke på præsidenter og konger, Hvem har adgang til ham klokken to om natten, uden en aftale? Jo, det har hans lille pige på to år. Og sådan har vi også adgang til vores far i himlen uden aftaler. Vi skal ikke troppe op med nogen aftale, noget resume, noget flot formuleret sprog. Men vi har en himmelsk far, som vil lytte til os og lytte på os. Og så siger han sådan her om bønden. Prøv at høre nogle helt vilde løfter. B, så skal der gives jer. Søg, så skal I finde. Bank på, så skal der lukkes op for jer. For enhver, som beder for, og den, som søger, finder, og den, der banker på, lukkes der op for. Det er familierelationen. Og det er virkeligheden, at når vi beder til ham, så vil han også være der, lytte. Og det er nogle helt vilde løfter, vi får givet til bønden. Og det er det, bønden er spændt ud imellem at på den ene side, så ændres der noget, når vi beder til Gud. Når vi beder til ham. Altså hvis min datter beder mig om et glas vand, så henter jeg et glas vand til hende. Fordi for det har hun brug for. Bønd ændrer noget. Og samtidig så er det også spændt ud imellem, at Gud han er en god far. Så hvis min lille datter, hun kommer og bad mig om, og hun ikke godt kunne få lov til, hun er, jeg er blevet træt af min lille kanin, jeg gider ikke sove med den mere, jeg må ikke få en lat pistol og sove med på hovedpuden. Så kunne det godt være, at jeg vil sige, jeg vil i hvert fald lige spørge Linda først, inden jeg sagde ja. <laughs> altså det er det, bønden er spændt ud imellem. At, at bøn ændrer noget. Men at Gud også er en god far, som ikke vil give os dårlige gaver. Ting, der ødelægger os. Ting, som ødelægger relationen mellem andre. Ting, som ikke skal være nu, fordi vi ikke er klar til det. Eller fordi andre ikke er klar til det. Gud er en god far. Og det er spændt ud imellem de her ting. Prøv at høre, hvad han siger videre. Det, der kommer lige bagefter det her. Det det, var vers 7 og 8. Jeg må gerne sætte næste på 9-11. Eller hvem af jer vil give sin søn en sten, når han bærer om et brød? Eller give ham en slange, når han bærer om et fisk? Når I da, som er onde, kan give jeres børn. Når I der er onde, kan finde ud af at give jeres børn en god gave. Hvor meget snarere så ikke jeres far, som er i himlene, eller meget snart vil det ikke at jeres far i himlene give gode gaver til dem, der bærer ham. Kan I se, hvordan Jesus, han spænder det ud her? Der er nogle helt vilde løfter om, at Gud han vil være der. Han vil være en far for os og give os, hvad vi har brug for. Men han er også en god far, som ikke vil give os dårlige gaver. Han ved, hvilke planer han har lagt for jer, siger Herren. Planer om lykke. Ikke om ulykke. Om at give jer en fremtid og et håb. Og så ved jeg godt, at når jeg siger det her, så er der en masse af os, som sidder med oplevelser af ting, som vi har bedt for. Gode bønder. Retfærdige bønder. Bønder, der burde være blevet til noget. Bønder om ting, der skulle sættes sammen. Bønder om ting, der kunne give liv. Helbredelse gode bønder. Bønder, som vi kunne få alle vores venner til at skrive under på, at det er en god idé, at Jesus han siger ja til det her. Og så alligevel ingenting. Og hvorfor i alverden det? Hvorfor, hvorfor, hvorfor det? Jeg tror, der er mange af os, der sidder med de der oplevelser i os. Vi bad om det her. Og Gud han gav det ikke og selvom det var gode bønder. Retfærdige bønder. Jeg tror ikke, det er alting, man skal komme med forklaringer på. Og heller ikke ud på at sætte sådan et plaster på et blødende åbent sår. Nogle gange så er der brug for at gå til samtale i stedet for at snakke ting igennem. Men jeg har lyst til at give et par bud alligevel på, hvad der kan være på færre. Men ved også, at det ikke er et fyldesgørende svar på sådan et spørgsmål. for vi har en Gud, der har lovet os, at han vil, vil lytte til os. Og han vil give os gode gaver. Men også at han ikke gør ting, der ødelægger os. Så hvorfor så ikke, når vi det er tydeligt for os, hvad der burde ske? Måske ligger der noget der. Den ene ting, jeg har lyst til at nævne er, nogle gange, og vi så på det i formiddags med både Josef og Moses og David, at nogle gange, så er der brug for at få tændt det lange lys, for at se de der ting opfyldt. Nogle gange, så er vi frustreret midt i det hele. Hvis Josef, han havde bedt om, at han må blive fri af fængslet, så godt at han blevet skuffet efter et år. Han sad der i ti. Og frustreret efter tre. Rasende efter seks vent på Gud. Måske er der brug for at tænde det lange lys nogle gange. Og nogle gange kan vi i bagklodskabens lys, at når vi ser tilbage på vores liv og ser, hvorfor svarede du ikke Gud, se at han måske alligevel svarede. Andre gange, så kan det være fordi, at det der virkelig var brug for at ske noget med, da vi bad, det var ikke herude, at der skulle ske noget, men at det var herinde, der skulle ske noget. Nogle gange så er det det Gud, han er gang i, i stedet for, når vi beder. Og andre gange igen, kan det også være fordi, at vi simpelthen bare lever i en verden, hvor ting går i stykker. Hvor relationer går i stykker. Hvor liv går i stykker. Hvor mennesker går i stykker. Helbredsmæssigt. Vi lever i en verden, hvor ting falder fra hinanden. Og det er ikke fordi, at, jeg skal stå heroppe og forsvare Gud for hans beslutninger. Det må han selv lægge råd med. Det tror jeg, han er stor nok til at klare selv. Men han er ansvarlig. For han kunne have gjort noget. Han kunne have gjort noget. Selvom ting går i stykker her i verden, ved I godt, at mennesker dør. Så må vi også leve med den kendskærning, at Gud han kunne have gjort noget. Og samtidig så render han ikke rundt og klarer alting, og ordner alting og fikser alting. Han helbreder ikke alle sygdomme. Han gør ikke alle mennesker, der skal dø, Øhm, raske igen, hele og alle relationer. Det gør han ikke. Og i øvrigt, nu tænker jeg bare videre, i øvrigt så så kunne han også helbrede, for eksempel da han helbreder Lazarus fra døden selv. Lazarus han døde igen. Åh, det er en dårlig opstand Det går nok ikke dårligt vækket op. Eller, eller, prøv at forestille dig, nogle af de der spedalske, Jesus han helbreder, de blev syge igen og døde, ved I godt det? Det går nok en dårlig helbredelse, Jesus han laver. For sådan er det i vores verden, at ting sker, sygdommen kommer. Og hvis Jesus han virkelig skulle gøre noget ved det, så var det måske at smadre det en gang for alle i stedet for. Og så at for, at sygdommen ikke havde nogen magt, og døden ikke havde nogen magt. Og i virkeligheden var det måske det, som han havde gang i på korset. Og gøre noget ved det en gang for alle. Jo, Gud, han er en god, god far. Gud, han er en god far. Som lytter på os, når vi beder til ham. Og vil give os, hvad vi beder ham om. I rette tid. Spændt ud imellem, at han ikke vil give os gaver, der er dårlige for os. Fordi han er en god, god far. Eller prøv at forestille jer, hvis der var nogen, der på et tidspunkt havde sat sig ned, fordi nu havde Jesus jo sagt, at, at, at den, der beder for, at, at, at så beder vi bare lige kære Gud i far i himlen, kunne du ikke lige gøre sådan, at Jesus han så ikke dør på korset, og at, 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 at det bare ikke bliver til noget. Så er jeg nødt nød til at gøre, så slut. Og så var der ikke nogen frelsesplan alligevel, for det blev der lige bedt om. Nej, Gud han er en god far, der sætter det hele i gang. Men han er også en god far, der ikke gør ting, som er ødelæggende for os. Jeg har lyst til at efterlade med en sidste ting, som måske kan give os lidt frimodighed. For der var faktisk en, der bad om det der. Der var faktisk en, som bad sådan der. Og Gud, han gav ham det ikke. Der stod, han siger nemlig sådan her. Det er Jesus selv. Min far, hvis det er muligt, han sagde det her lige op til, han skulle korsfæstes. Min far, hvis det er muligt, så lad dette bære gå mig forbi. Kære Gud, øh, far, jeg ved godt, at, øh, at vi havde, vi havde mødet øh, dig, mig og Helligånd og at vi gjorde det fra evighed af, og vi havde kigget på mulighederne, og vi havde set, at det her det var den eneste mulighed, og at vi satte hele planen i gang med, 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 med Israels folk og sådan nogle ting, og jeg bliver også født, og nu har jeg været her tre år, og jeg har også gået rundt og bagt op til det, og øh, nu er det lige om lidt. Ved du hvad? Jeg er ikke sikker på, at vi har tænkt det ordentligt igennem. Kunne vi ikke se, om vi kunne finde en anden løsning? Kære Gud, kunne vi ikke godt se, om vi kunne gøre det på en anden måde? Det er virkelig en dum bøn, det der. En virkelig, virkelig dum bøn, det der. Det er dumt bedt. Det er Jesus selv, der gør det. Men Jesus, han ved også godt, at bønnen står under din vilje. Min fars vilje, som ved, hvad der er bedst her. Og når han beder den der bøn der, så tror jeg også godt, han ved, hvor det fører henad. På at det kan give os formodighed til at bede dumme bønder, det der. For vi hører ikke være bange for, at Gud han lige pludselig øh, sætter gang i et eller andet, som vi så tænker, åh oh, nej, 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 Gud, det var slet ikke det, jeg havde tænkt. Det passer slet ikke, og Gud han sidder bare deroppe og tænker, så går du være med at bede om det, din klovn. Nej, Gud han er en god far for os. Som vil lytte på os, når vi beder til ham. Og som ikke giver os dårlige gaver, men vi giver os gode gaver så bliv ved med at bede. Så bliv ved med at bede. For du behøver ikke være bange for, at du pludselig står og tænker, ej, det var ikke det, jeg skulle have. Din far, han har hånd om det, og han har styr på det. Grib familierelationen. Fordi Gud, han er en god, god far. Så bliv ved med at bede, også selvom det hele nogle gange virker lidt fraværende. Så bliv ved med at bede, når det er sådan, at du oplever, at der ikke sker noget. Bliv ved med at bede, når det er sådan, at du opdager, at du får det, du beder om. Når du ikke har lyst til at bede, så bliv ved med at bede. Når det er sådan, at du oplever, at alting kører på skinner, bliv ved med at bede. Når du oplever, at tingene de går ned ad bakke, bliv ved med at bede. Når du ikke kan overskue det mere, så bliv ved med at bede. Når du ikke kan bede, så find nogen, der kan hjælpe dig med at blive ved med at bede. Og i sidste ende, måske endda bede for dig. Bliv ved med at bede. For du har en far i himlen. Ikke bare en kraft i det høje eller en eller anden militærgeneral, eller en eller anden stor skaber et eller andet sted. Når du har en far, som vil dig det godt, grib familierelationen, bliv med med at bede, og lad os så gøre det. Helmægtige far, jeg takker dig, fordi at vi kan få lov til at være dine børn. Jeg takker dig for alt den kærlighed, og alt den omsorg, og alt den lydhørhed, som vi har hos dig. Jeg beder dig om, at du må minde os om det, hver eneste gang, vi beder til dig. At du er en far for os, som vil lytte til os, og som vil hjælpe os, støtte os, men også så en, som vil give os gode gaver i rette tid. Hjælp os, når vi ikke forstår din timing, dine handlinger, dine svar. Hjælp os med stadig at bede til dig og råbe til dig. jamen, endda skælder dig ud, når vi ikke forstår det. For jeg takker dig, fordi at vi ikke skal formulere os på en bestemt måde, eller have så og så mange krydser fra kirke eller bibelcamping. Men at vi kan få lov til at komme til dig, som vi er, på et hvilket som helst tidspunkt, og bare udøse vores hjerte. Jeg takker dig for, at vi kan være stille med dig i bøn, og at vi kan sige alle de ord, vi kan komme i tanke om i bøn. Jeg beder dig om, at du må hjælpe os med altid at holde fast i bønnen, om det så er sammen med hinanden. Din vilje ske. Din æren. Amen.